Velkommen til MarketTimer.dk. Det, det her er en lille undervisningsvideo omkring nogle af de begreber, som vi ofte hører, når vi arbejder med investering. Vi skal have kigget lidt på det at shorte en aktie. Vi skal have kigget lidt på et begreb, der hedder en short squeeze. Vi skal have kigget på noget, der hedder en short ratio eller short interest. Og i det hele taget, så skal vi have kigget lidt på, hvad der sker, når folk tror, at et marked falder. Min case her, det er Tesla. Og Tesla har jo været meget igennem, og jeg kunne godt tænke mig lige at vise jer lidt om, hvad der er sket med den her de seneste dage. Allerførst, så skal vi have et begreb på plads. Vi skal have det her med shorting på plads. Et begreb, som mange af jer sikkert har hørt om. Når nogen tror, at markedet skal ned, hvis nogen tror, at det er tyske DAX-indeks skal ned, så hører man i radioen, at de shorter DAX-indekset. Men hvad betyder det reelt at shorte noget? Det, der reelt sker, når man shorter en aktie, det er, at man går ud og låner den i et depot. Det vil sige, at der er nogle store institutioner, som har købt ind. Det kunne være nogle broker, der gør det. Det kan være mange forskellige. Man går ud mod et lille gebyr og låner en aktie i det her depot. Og så sælger man den på markedet. Lad os sige, at den her aktie, den kostede 100 dollars. Jeg låner den i depotet og sælger den ud på aktiemarkedet til 100 dollars. Så for hver aktie, jeg har lånt, der står jeg nu med 100 dollars i hånden. Det, der så sker, det er forhåbentlig, hvis jeg har shortet, at markedet begynder at sælge ud, og aktien falder. Når jeg den falder til 90 dollars, så kan jeg købe aktien tilbage. Jeg står jo stadigvæk med 100 dollars i hånden. Så kan jeg købe aktien tilbage for 90 dollars, levere aktien ind i depotet igen, og stå tilbage med 10 dollars i hånden per aktie, jeg har shortet. Så har jeg tjent penge på min short-position. Det kunne jo også ske, at aktien begyndte at stige. Det vil sige, at jeg øh, lånte den ud af depotet til 100. Øh, den kostede 100 dollars, og solgte den til 100 dollars. Jeg står med, med min 100 dollars i hånden per aktie, og så stiger aktien til 200 dollars. Nu begynder jeg at blive lidt bekymret, fordi nu skal jeg jo til at købe de her aktier tilbage fra markedet for at kunne levere dem ind i depotet. Så nu skal jeg altså ud og købe for dobbelt så høj en pris. Så for hver 100 dollars, jeg stod med i hånden før, der skal jeg nu af med 200 dollars for at købe aktien tilbage, og det vil sige, at jeg har tabt rigtig, rigtig mange penge. Det, der tit sker i en aktie, når at der bliver stor short interesse i den, det er, at mange af de her, kan man kalde dem døde aktier, dem, der ligger stille i nogle store depoter, de bliver aktiveret, de bliver lånt, og så bliver de smidt ud i markedet til stor frustration for dem, der sidder og regner med, at aktien skal opad. Det her, det presser aktien, og der er også eksempler på nogle store fonde, som er ude og sprede rigtig dårlige nyheder omkring en aktie, og sige, at de tror, at den skal ned med 90% eller noget af den stil, for at skabe frygt i markedet, sådan at de kan tjene på deres short-positioner. Det, der skete her, og det, som vi kan se i Tesla, vi skal kigge på tallene lige om lidt, det er, at Tesla har været meget, meget stærkt shortet. Det har også været en usikker aktie, og Elon Musk har ikke klaret det ret godt, og de har haft problemer med noget produktion og med nogle omsætningstal, og de har ikke rigtig kunne tjene penge. Så et eller andet sted er det logisk nok, at der er mange, der gerne har ville shorte dem. Det, der skete her øh, i sidste uge, det var jo så, at SEC, øh, de her amerikanske børstilsynsmyndigheder, de gik ud og sagde, at vi har forsøgt at få et forlig igen med Elon Musk, fordi at han tidligere tweetede, at han ville øh, tage hvad hedder det, Tesla af børsen til en kurs på 420 dollars, og det vil sige, at lige pludselig så pressede han prisen op. Det, der er spekulation om, det er, at en af grundene til, at han gjorde det her, var, at han var så irriteret over alle dem, der shortede Tesla-aktien, at han ville straffe dem. Og hvis han gik ud, da aktien den lå nede i 280 og sagde, jeg har købere til Tesla-aktier for 420, så vidste han jo, at kursen den ville ryge gennem loftet, mere eller mindre. Og det var også det, der skete, og så gik han ud og sagde, nej, det passede faktisk ikke, ikke rigtigt alligevel, og så faldt den selvfølgelig. Og sådan noget skal straffes, for det er ulovlig kursmanipulation. Men det, der skete, det var, at SEC gik ud og sagde, vi vil lægge sag an mod, mod Elon Musk, og det kan være, at vi gør sådan, at han aldrig nogensinde må være CEO for et firma på børsen igen. Det fik selvfølgelig aktien til at falde som en sten fredag. Og øh, der var med garanti rigtig mange ekstra, der shortede på det her tidspunkt, fordi nu så de muligheden for, at Tesla formentlig nærmest skulle lægges i graven. Hen over weekenden kom der så en ny nyhed, nemlig at Elon Musk havde indgået forlig med SEC om, at han gerne måtte blive som CEO, altså den almindelige administrerende direktør, men at han skulle gå af som chairman, altså som bestyrelsesformand og betale en bøde for 20 millioner dollars. Det her det er det man vil kalde et slap on the wrist. Det var en lille løftet pegefinger der sagde fy, Elon, det må du ikke gøre en anden gang. For i bund og grund er markedet ligeglad med om han er chairman, men han må helst ikke forsvinde som direktør. Så det der skete her bagefter mandag, det var at kursen den sprang op igen og end cirka hvor den sluttede før det her hullum startede. Men hvad med alle dem, der havde shortet hernede, og som så havde glædet sig over, at nu skulle de til at tjene penge? De blev pludselig udsat for det, man kalder et short squeeze. Det vil sige, at aktien den løb så hurtigt opad, at de kunne ikke nå at få købt aktier tilbage, for at kunne få dem leveret ind til de depoter, de har lånt dem af. Så en stor del af den her stigning kom, fordi at alle shorterne nu desperat blev nødt til at prøve at dække deres positioner af. Og det, der tit sker her, det er jo så, at nu stiger aktien herop til. Den endte her i 310,7. Nu er der så en masse shortere, som formentlig, når markedet starter i dag, tænker, øh, vi bliver nødt til at dække vores positioner af, og så presser de. De bliver nødt til at gå ud og købe de aktier i markedet, og det vil få kursen opad det vil presse nogle nye shorter til at sige, nu er den altså rent forbi 320, nu bliver jeg nødt til at dække mig af, og så bliver de nødt til at købe ind i markedet. Så man ser tit, at aktier, der sådan er blevet presset ned af shorterne længe, når shorterne de først bliver presset, så bliver de nødt til at købe alle de aktier tilbage, som de har shortet ud i markedet, og det vil sige, så presser det aktiekursen tilbage igen. Det er ikke sikkert, at den fortsætter helt op til det, jeg har vist her, 340 eller 360, overhovedet ikke, men det er bare for at vise øh, princippet i det. Man kan selvfølgelig overveje, hvor mange dage fortsætter det her, og det kan vi få en lille indikation om ved at kigge på øh, nogle bestemte tal. Her på Nasdaqs hjemmeside, der kan vi se Tesla, vi kan se, at den sprang op med næsten 17,5% her forleden, men vi kan se nogle ganske spændende tal, for vi kan søge på en aktie, og så kan vi gå ned i bunden, hvor der er det, der hedder short interest. Det vil sige, at vi kan se, hvor mange aktier, der på en given dato er solgt ud i markedet, der er shortet. Ja, nu er det her nogle meget, meget præcise tal. Jeg er lidt i tvivl om, om de kan variere en lille smule. Men det vi kan se her, det var at den 14.9., altså omkring 14 dage siden, der var der ca. 33,5 million Tesla-aktier solgt short. Ud i markedet. Og det er ret vildt, når vi tænker på, at den gennemsnitlige daglige aktiehandelsvolumen den kun ligger lige omkring 10 millioner. Det betyder, at den ratio, det man kalder en short uh, uh, ratio, det er denne her. Man kalder det også days to cover. Det vil sige, at hvis shorterne pludselig bliver rigtig, rigtig bange for, at vi skal til at videre opad, så bliver de nødt til at handle massivt ind og købe aktier tilbage for at kunne levere dem ind i depoterne. Og her står så, hvis al short interest det skulle dækkes, så ville det tage 3 en kvart dag med den gennemsnitlige volumen på lige omkring 10 millioner aktier, så ville det tage lidt over tre dage, hvor alle shorterne de bare købte og købte og købte, og vi går ud fra, at der slet ikke er andre, der købte aktier. Det var kun shorterne, der købte aktier tilbage, så lad os så tage lidt over tre dage. Og det er selvfølgelig tosset at tro, fordi at så det vil presse prisen på Tesla-aktien op, og dermed så er der også mange andre, der vil hoppe med ind og få købsignaler, så det vil formentlig tage væsentligt længere end tre dage. Men det her, det får lige at give et eksempel på, eller en, en idé om, at man kunne godt se, hvis shorterne pludselig blev rigtig, rigtig bange for, at Tesla-aktien skulle videre opad, så kan det starte sådan en selvopfyldende profeti, som får Tesla-aktien til at springe i vejret. Og der er ingen grund til at tro, at alle shorterne er blevet dækket af på nuværende tidspunkt, for der er langt flere shorter, end der er daglig omsætning af aktier. Så lad os prøve at se, hvad der sker de næste dage. Hvis det her det er sådan det, man kalder et, et godt gammeldags short squeeze, så vil vi se, at shorterne de bliver mere og mere nervøse og desperate, og så vil det altså komme til at presse prisen opad. Vi kan lige prøve at tage som sammenligningseksempel. Nu skal vi huske tallet her, de 3,25 i Tesla-aktien. Så har jeg fundet øh, Facebook-aktien. Fordi der er også mange, der shorter Facebook-aktien. Nu skal vi lige have alle reklamerne her på plads. 28,5 millioner er der i short interest på Facebook. Men der bliver også omsat for 26,5 millioner aktier om dagen, så det er kun lige omkring en dags gennemsnitlig omsætning, der er shortet for. Og derfor så er der selvfølgelig en short ratio, eller en days to cover herovre, på kun 1,07. Så hvis shorterne pludselig blev rigtig, rigtig bange og nervøse i Facebook-aktien, så vil det ikke tage ret lang tid, før de kunne få dækket alle deres øh, short-positioner, og derfor så vil de ikke presse aktien op specielt længe. En anden, vi kunne kigge på, det var Amazon her. Der kan vi se, at der er en short interest på 5 millioner aktier her. Nu er det stadigvæk 14 dage siden, de her. De kommer hver 14. dag, og der er en gennemsnitlig volumen, der faktisk er lige omkring det samme som short interest, så den ligger kun lige omkring 1. Det vækster selvfølgelig fra dag til dag, og vi kan også se, at grunden til, at den kan hoppe fra 1,7 til 1 og så videre. Det er jo fordi, at den gennemsnitlige daglige volumen, den, den hopper temmelig meget rundt, og den kan være 2 millioner, eller den kan være 6 millioner aktier og så videre, alt efter, hvad der er af nyheder. Men vi kan se helt generelt, at både Amazon og Facebook, de ligger langt under Tesla, der hele tiden ligger. Vi kan se på et tidspunkt, der har der reelt været short interest på næsten 40 millioner Tesla-aktier, hvor det vil tage syv dage, mere end syv dage, at, at lave et days to cover, altså før at alle short positionerne, de var dækket af, hvis de var de eneste, der købte ud i markedet. Der er nogen, der vil spekulere i, så jeg lige, at Elon Musk, det faktisk er noget, han har sat i værk. Det tror jeg nu ikke helt, det er, men man kunne forestille sig, hvis vi lige kigger på prisen et øjeblik, så har vi prisen her. Og Elon Musk har ofte og tit fortalt om, hvor træt han var af alle de her, der pressede Tesla-prisen ned med deres short-positioner. Forestil jer engang, at han hele tiden har vidst, at han vil lave det her settlement med, med SEC derovre fra USA, og at han så går ud og lader SEC trumme lidt på de store trummer og så sige, nu kan det være, at vi lægger sag an, og at han aldrig kan blive CEO længere. Så får han lukket alle shorterne i en lille fælde, og så går han ud og siger, at det må I undskylde, betaler bøden, og lige pludselig så sidder der altså nogle short-sælgere og kampsveder her, fordi de muligvis ikke kan komme ud af deres positioner. Jeg tror ikke, det er helt så simpelt, og skulle det være det, så fortjener han en endnu større bøde og bliver sat helt fra øh, posten som, som CEO, fordi så ville det være ganske ondsindet kursmanipulation. Når vi er i gang med at snakke om alt det her med shorting, så er der mange onde tunger ude og sige, at alt det her med shorting, det er noget ondt, ondt noget, som kun onde hedgefund-kapitalister finder på at gøre. Det er jeg ikke helt enig i. Der er ingen tvivl om, at hvis en hedgefund går ud og shorter en aktie, og så bevidst prøver at tale den ned og skabe forkerte, ondsindede rygter om, at de går garanteret for lidt lige om lidt, bare for at presse prisen ned, så skal de straffes. Det skal være meget, meget ulovligt. Men vi må også erkende, at mange af dem, der sidder og shorter i markedet, de ved rigtig meget. Det er nogle af de helt store, som virkelig gør deres hjemmearbejde grundigt eller os andre små, det er ikke altid, vi har kapaciteten til at, at gøre det samme hjemmearbejde. Så når de her shorter, de går ud, og de begynder at sige, at nu Tesla er Tesla altså stedet fra 180 og op til, til, 380. Det mener vi ikke, der er belæg for. Vi mener, der er noget helt fundamentalt galt i, i, det her firma. Den kan aldrig nogensinde koste så meget. Så begynder de at låne nogle af de aktier, der ligger stille i, i mange depoter, og så begynder de at shorte, og aktien den er jo så faldet. Det er kun shorternes skyld, skal vi sige. Men den er faldet fra de her 380 og, tre, nogen og fire, så ned i, i 255, da, da der var længst nede. Og det vil sige, at det har lige skåret en tredjedel af prisen eller noget af den stil. Og de her shorter, de er, som jeg ser det, med til at holde mange aktier nede på den kurs, som vi rent faktisk bør være på. Så er der selvfølgelig altid noget manipulation, og folk vil godt tjene penge, og det kan man diskutere for og imod. Men lad os tage et eksempel øh, fra banksektoren under finanskrisen. Dengang finanskrisen for alvor trumlede i 2007 2008 stykker der blev det forbudt at shorte bankaktier i Europa. Jeg er faktisk i tvivl om USA, men i hvert fald i Europa var det forbudt at shorte bankaktier. Og det gjorde jo så, at det holdt hånden under bankaktierne, så, så hele banksektoren ikke blev fuldstændig smadret. Men det gjorde også, at der var aktier, øh, nogle bankaktier, der kom så højt op, at jeg mener blandt andet, at vi havde Amara Banken, nu kan jeg ikke lige huske, hvornår det var, den krakkede helt. Men jeg, jeg læste en analyse af på et tidspunkt, at den jo på et tidspunkt blev solgt til både to og tre gange den værdi, som analytikerne rent faktisk mente, den havde. Men der var ikke nogen, der kunne komme til at shorte den, så der var ikke nogen, der kunne presse prisen ned, så herre fru Jensen fik købt den ind til en nogenlunde færre kurs. Og det gjorde altså, at der var nogen, der fik købt Amager Banken til en horribel høj kurs, uden helt at kunne gennemskue, at der overhovedet ikke var belæg for, øh, for den pris, hvis man kiggede på, hvad banken reelt var værd. Og sådan er der mange cases, ikke kun fra banksektoren, men, men, hvis ikke man kan shorte en aktie, jamen så har den en tendens til nogle gange, hvis den pludselig kommer ind i sådan et, et boble boblescenarie, så har den en tendens til at blive solgt til alt, alt for høje øh, prissætninger. Og der kan man sige, at øh, shorterne har muligvis været med til at holde Tesla noget nede. Så det var lige en, en kort video omkring begrebet shorting. Jeg håber, det gav nogenlunde mening, men ellers så skriver I selvfølgelig bare til mig og, og beder om yderligere forklaring. Men også om det, der hedder et short squeeze, hvor shorten lige pludselig bliver bange og bliver nødt til at handle lynhurtigt ind, for ikke at komme til at sidde med nogle, nogle vanvittige tab. I skal huske på, at normalt, hvis man køber en Tesla-aktie, så kan det godt være, at den kan falde, lad sige, 10 eller 20 og så har man selvfølgelig tabt 10 til 20 men der er jo ubegrænset upside. Lad os nu sige, at Tesla lige pludselig kom med en bil, der kunne køre 2000 km på en opladning. Opladningen tog 10 minutter, og I ved lidt, hvad Apple gjorde dengang, hvor de blæste hele IT-verdenen væk med deres, med deres iPads osv. Og, og så, så kunne man jo godt forestille sig, at Tesla-aktien ville stige til kurs. Lad os bare lege med 700. Det betyder jo, at jeg sidder jo ikke bare med nogle få procents tab her. Jeg har været ude og låne Tesla-aktier. Jeg har solgt dem til omkring kurs 300, og pludselig sidder jeg med et tab på 400 dollars per aktie. Og normalt låner man jo ikke bare en aktie. Det kan være, at der er nogen, der har lånet 1000 eller 10.000 aktier. Så lige pludselig sidder man altså med nogle massive, massive tab. Og derfor så de her shortere kan jeg altså ganske hurtigt komme til at tabe mange penge. Så det er et vigtigt begreb at kunne, når man begiver sig rundt ude i aktiemarkedet. I skal kende til short-begrebet, I skal kende til det her short squeeze, så I kan genkende det, når det sker, og jeg anbefaler jer også at sætte jer lidt ind i det her short ratio eller days to cover, så I kan have lidt en indikation af, give vide, hvor længe det vil tage for de her shorter at komme ud af deres positioner, hvis først tingene går helt galt. Vigtige ting at kunne, når man sådan lige er kommet ud over det allermest basale omkring aktier. Jeg håber, det var en nogenlunde fornuftig forklaring, men som sagt, ellers så skriver I til mig på Facebook eller e-mail eller hernede under YouTube-videoen, så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan lave min forklaring lidt mere pædagogisk, hvis ikke det kan mening. God investeringslyst derude.